En tung dråbe slukker kaptajn Charles' cigar, og en næsten nu brager et tropisk skybrud mod dækket. Ind på mit kontor, så jeg kan høre lidt nærmere. De løber i læ for regnen. Nå, hør så. De er kommet ind i kaptajnens kahyt. I morgen afgår Moena til Surinam, men i stedet for at følge den normale rute, passerer vi Mano Negro. Har vi Mano Negro og øen Tabasco. Surinam, Guyana, det må være ved Sydamerika. Der går du og jeg i land. Skibet fortsætter som forudsat til Paramaribo. Ja, Paramaribo er her. Og den ø Mano Negro og den her ø Tabasco, de er på nu. Ja, der er noget, der hedder fransk Guyana, så det er jo nok deroppe i Nordamerika måske. Det ved jeg ikke. Men hvorfor? Mano Negro er i hænderne på Ramon Suleon, rebellen. Han har et halvt år holdt en pige som gidsel. Julien van Hole, siger det der ikke noget? For fanden, barnebarnet er chefen for vores kompagni. Nu begynder du vist at forstå. Ja. Det er en lang historie, men det tager os også lang tid at oplæse. Men hvis der kommer nogle optager til YouTube, og der er også børn, YouTube har nogle politikker med angående nøgenhed, det er jo amerikansk YouTube, så det er ikke noget med, hvis der kommer nogle billeder med damer med bare bryster, så bliver jeg så nødt til at springe over. Fordi det kan man vist ikke lægge ud på YouTube. Så jeg har ikke lige, fik ikke lige set den her tegnesag igennem. Det kan være, at jeg skal gøre det næste gang. Jeg må blive nødt til at bladre den igennem tegneserien, for at se, om der er nøgne damer i. Hun er, så læser vi videre her. Hun er 2 millioner dollars værd, i det mindste efter oprørernes mening, og hendes bedstefars. Jeg tænkte, at regeringen prøvede at nå til en ordning. Det har den prøvet i måneder, men Santa Margaritas regering er ikke så ivrig for at nå til en ordning, der fylder oprørernes pengekasse. Så nu vil den gamle selv handle. Nu har Janko igen gemt mit sprut. Det er en pestilens med sådan en frelsersoldat at bor. Nå, heldigvis. Men sig mig, hvorfor skal jeg rodes ind i denne her affære? Fordi du kender Mano Negro, som man er en ø. Er det der dig? Mano Negro, ha? Jeg var der i 3 dage for 10 år siden. Det var dengang en i øen endnu tilhørt Spanien. Pop, og han åbner en flaske spiritus. Mano Negro var et ferieparadis. 3 idylliske dage, kan jeg love dig. Jeg fandt en pige, og jeg var faktisk mere interesseret i hendes geografi end i øens. Du kender også oprørlederen. Sidst jeg så Ramon var for 5 år siden i Tabasco. Jeg havde lært ham at kende, da han studerede i Frankrig. Jeg drev en bistro i Marseille, og der kom Ramon sammen med Maria Cortisa, en af dine veninder bosat i Tabasco. Ja, det er Ramon. Ramon er oprørslederen, så bor på den ø Mano Negro.
Og Ramon kom sammen med en Maria Cortesia, en af dine veninder. Det er den veninde, der er væk. Du er en skidespion. Det er, hvad du er. Maria er arresteret. Hvis hun overhovedet er i live nu, er hun i Juntans fængsel. I kløerne på en band også skriber, og der havner vi også, hvis vi stikker snuden i den skraldespand. Og som musiker, du er alsidig. Boing. Overanstreng dig nu ikke. Det er et arvestykke. De glemte desværre at putte et par musikkromosoner i min arvemasse. Verden er en skide uretfærdig. Jeg føler med dig, jernarm. Skål. Stormen har lagt sig. Condor har taget den gamle guldvaskers tøfler på og er nu optaget af at betragte sine basklædte fødder lige som en baby i sin vugge. Kaptajn Charles traver nervøs rundt i den lille kahyt. Det er ikke lige øjeblikket til at trække sutterne. Alt kan ske. En vigtig detalje. Luk den her taske ind i dit pengeskab, mens jeg er væk. Og drik, så du glemmer kombinationen. Plonk, og han stiller en ny flaske. Charles trykker et magasin i en parabellum. Ja, pistol. Med forsigtighed sætter han foden på landgangstrappen, som regnen har gjort glat. Han er uden tasken nu. Ham klarer du. Jeg ordner kaptajnen. Det er de to spioner der, for jeg tror, de er fra militærjuntaen. Og tror, han skal på bar. Og der følger spionen efter her. American Bar. Og han har en fornemmelse af nogen, der følger efter ham. Og det er nemlig rigtigt. Og han går ind i baren, hvor der er en masse musik. Tata, adios, muchachos, compañeros. Det er sådan noget spansk musik. Og en øl. Det er simpelthen den gamle fugle, som kaptajn Condor gav nogle penge, som synger. De la vita fara crita di aquellos tiempos hoy mentuca. Ja, jeg kan ikke spansk. Men det er sådan noget spansk-mexikansk musik. Og ham spionen, han følger med ind på baren. Og den anden her, jeg tror, det er Charles, han drikker. Og der kommer en dame hen. I like Americans. Det er nok en barpige. Og det er ham spionen. Og han drikker. Og damerne inde på baren prøver at komme i kontakt med ham. Ta la la la, her er musik. Ja, men han virker ikke interesseret. Han snakker ikke til hende og vender sig om og går. Og der er liv og glade dage inde på baren. Og den gamle, han danser og synger.
Ja, der står Barno. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Det kan betyde udgang eller toilet. Og han går ud af den indgang her. Jeg tror, den mand her følger med her. Sikke en knogle for en gammel fløjtenspiller. Ja, der er en mand, han tager fat i ham. Naller der væk, og han langer ud med armen. Bum. Og det er ham, spionen kigger. Ja, vi er vist tilbage på skibet, kaptajn Kondors kahyt. Bank, bank. Det banker på døren. Undskyld, kaptajn. Der er en herre her. Politi. Og det er simpelthen politiet, der er kommet. Lad os være ærlig, kaptajn. Jeg ved, hvorfor de er her i Tabasco. Der er ingen hemmelighed. Jeg sejler med maskindele fabrikeret i Venezuela på fransk licens. De står i begreb med at foretage en ulovlig transaktion med rebellerne. En senior har overladt dem en sort taske indeholdende en stor pengesum. De ser, jeg er godt informeret. Jeg vil stille dem et forslag. De udleverer pengene til myndighederne. De bliver deporteret i en schweizisk bank. De bliver deponeret i en schweizisk bank i nogle uger, og så udbetalt til kompaniet. Og sagen er ude af verden. Ellers, jeg tror, han drikker gluk, gluk, gluk. Ellers beordrer jeg rensagning af båden og lader dem anholde for valutasmugling. Og vi er vist tilbage på baren her. Hoj. Det er den mand, der fulgte med ind på baren. Han skubber til en mand. Jeg tror, det er ham, der sang. Det er Kondors gamle ven. Og det er baren. Det betyder nok udgang. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Og han er en skummel mand. Han trækker en kniv. Klik. Og hvad sker der der? Han står simpelthen klar. Han har simpelthen set ham ude i baggården. Han har simpelthen lukket ham den vej her. Og han går frem imod ham. Og kaptajn Charles, han løber vist frem her med en kølle. Og sparker til en masse kasser med flasker. Og han får et ordentligt spark. Jeg ved ikke, om han er blevet ramt. Han rækker ud efter kniven, ud efter flaske. Han kan vist ikke nå den, og han får fat i et låg. Og bum. Og låg lige op i hovedet på ham. Og han bruger det som skjold, og han får fat i køllen og knalder ham ind. Og han får simpelthen slået ham ud. Der var han heldig, og så går han sin vej igen. Så er vi vist tilbage på båden igen. Jeg giver dem en minut,
til at udlevere pengene og undgå masse besvær, senior kaptajn. Derefter lader mine folk ombord og gennemsøger skibet. Han er ved at blive vred. Jeg kender politiet på disse kanter. De vil aldrig gå alene ombord på et skib. De træder deres cigaretskod ud på gulvet. De har tykke læber og altid sandwich i lommen. Hvem er de? Luk pengeskabet op. Og han trækker en pistol. Det anede man nok. Og han lukker pengeskabet op. Hvad? Den er fyldt af cigarer. Han er blevet snydt. Pengene. Hvor er pengene? Råber han aggressivt og peger pistolen op i hovedet på ham. Så kommer den anden bagfra. Og afvæbner ham. Og han får et gok med skæftet. Så han kuf, så han besvimer. Det var tæt på. Det var et godt tidspunkt, han kom. Og han falder om på gulvet. Falske papir, selvfølgelig. Jeg kender ham. Som Dor Orlando. Jeg har haft ham i hælene, fra jeg kom, han og hans kompan. Han udgav sig for panser, og han har kendskab til dimension. Hvis politiet vidste noget om den, ville her være en hær efter dem, bevæbnet til tænderne og klar til at splitte båden af den ad. Der er vist en, der lytter lidt med her. Orlando arbejder for en højere ekstremistisk organisation, som politiet dækker over, og som intet middel skyder for at skaffe sig magt og penge. Og $2 million er nok et par mord værd. Han er cubianer, anti-Castro, forlod Cuba i 59, dukker op igen som deltager i invasionen i Svinebugten i 1961. I 64 i den Dominikanske Republik, da præsident Juan Bosch blev styrtet. 66 i Colombia, 67 i Bolivia, kort før mordet på Che. Og endelig i Chile, da Pinochet erobrede magten, nydede karriere. Lige præcis kommer den dame ind her. De er den helt rigtige. De er den helt rigtige rolle som pirat. De ville være perfekt kaptajn. Vil de ikke gerne til filmen? Jeg forstyrrer vist. Vi vender tilbage til det. Ikke kaptajn. Hun har lyttet med. Hvem er hun? Klap, døren lukker. En amerikaner, sendt af kompaniet. Hun laver en film for tv. En amerikaner. Jeg betingede mig, at der ingen passagerer var med på denne tur. For lang bekræftelse per telex hos kompaniets kontor i Paramaribo. Okay, sig mig, hvad gør vi med ham der? Han ligger jo stadig på gulvet. Hvad gør man med ham? Ja, man kan jo smide ham i havet. Eller ned i lastrummet.
Ja, god idé. Gem ham i lastrummet. Vi tager ham med. Slipper vi ham fri, kan vi vente det værste. Gem ham i lasten. Vi slipper ham fri efter operationen. Julio, Miki, han råber på nogle sømænd. Og der kommer to stærke sømænd og bærer ham væk. En Monte Cristo for Davidoff. Nogle fine cigarer. Det giver dig mere myndighed, når du skal forhandle med din kommende chef i filmbranchen. Haha. Jeg troede, den taske indeholdt bundt af nye pengesedler. Orlando med, han gik lige i fælden. Løsesummen er ombord. Du fik den i lasten i Venezuela uden at ane det. Blandt dine kasser med maskindel er en, der er 2 millioner dollars værd. Ja, og skibet står simpelthen til havs. Ja, men nu er der gået 46 minutter, og jeg trænger til en lille pause. Jeg vil starte med upload her. Ja, jeg holder kameraet lidt stille her, fordi jeg håber, at kameraet vil optage det her som stillbillede. Det satser vi lige på. Ja, men jeg ved ikke, hvordan jeg vil oplæse det her tegneserie. Halløj. Og jeg må lige kigge billederne igennem, fordi der er faktisk noget ret striks med YouTube, noget med nøgenhed. Ja, man må ikke vise bryster og nøgne personer. Det gælder nok også tegneserier, så jeg bliver nødt til at lige kigge tegneserien igennem, om det er noget, jeg kan læse op. Jeg kan selvfølgelig ikke optage kaptajnen, som har et eller andet hed elskovsnat med et eller andet skønhed, nøgenskønhed, hvordan de hygger sig. Det kan man ikke på YouTube. Og fordi der er også børn og alt muligt, der følger med. Det er amerikanske firma, så det respekterer jeg. Ja, men jeg vil uploade den her video. Det er to dele nu, og jeg vil fortsætte. Og jeg vil læse begge to. Og kort.